Klokken er 16. Spændte og fulde af forventning møder finalisterne i Radio SLR's store Blue-konkurrence. De heldige vindere skal en tur til London og opleve Blue live. Jamen det bliver da sikkert helt spændende jo, ikke også? Det gør det da. Håber jeg vinde? Ja, naturligvis skal vi det. Og man skal lige samtidig være indstillet på, om man ikke gør det der. Seks finalister er alle mødt op, rejseklar og med kufferten pakket. Men det er kun to rigtig heldige, der blot to timer senere vil sidde i et fly på vej til London. Men inden da skal de øvrige finalister have en forsmag på den luksus, der venter vinderne. Herefter vil de resterende fire finalister blive smidt tilbage til studiet. Det er Kæreste Bøgebjerg Larsen og Grande Bøgebjerg Larsen. I må godt forlade lidt musikken. Er man skuffet? Ja, det må man sige. Ej. Jeg ved ikke, om man decideret skuffet, men man havde håbet på noget andet. Ja, jeg har en opgave, at skal skrive, så det passer nok meget godt. Men okay. Jeg er selvfølgelig, at man skal. Og dem, der skal blive limousinen, det er deltager nummer 1. Det er Martin og Mia. Og de kører så direkte til Københavns Lufthavn nu. Og tager flyet til London. Ja, tak! Og så er det altså noget aften. De skal til Blue-koncert. Jeg håber, det er fedt koncert. Så det er sådan set. Det er bare halvsjov. Det er nok det eneste, tror jeg.